Vil den falde af? Ja, den er, hvad hedder det, møtrækning er gået ind. Og for helvede. Sidder ikke så godt. Den bliver nok siddende. Det går sgu nok. Okay. Det sidder bare ind, så ved vi nogenlunde, hvor vi kommer hen af, fordi jeg kan ikke orientere mig. Jeg prøver. Så tager vi det. Ja, super.
Ja. Ufrivillig pause. Ja. Da jeg kom i morges, der kom jeg også ind der. Ja. Og så kom jeg op. Det er der først i går, det var at køre op der, så vælte jeg. Så røg jeg bare ned. Så skulle jeg starte med at få en rejst op ad bakken. Det var kraftedeme hårdt. Lige rundt om det der forpulede træ der. Ja. Og så går den ud for mig. Okay. Så er der bare ikke noget fremdrift. Nej, det var præcis det, jeg gjorde også. Den er så god til Sverige og sådan noget. Nå, skal vi op på? Det må vi sgu hellere. Skal vi tage det med? Nej, jeg tager det bare på vej hjem. Okay.
fuck. Spor på vej ned bare. Hvad siger du? Jeg måtte have væsentlige spor på vej ned bare. Skal vi køre over, eller skal vi tage det sidste? Ja, vi tager det sidste. Okay. Det er bare sådan en humlebil. Ja, det er det. Jeg vil ikke knævle lidt i vejen. Der er sådan et sted. Det sidste sted, vi kommer op ad bakken derovre, der er altid problemer, fordi der er sådan en lille træstamme, der ligger på tværs. Ja. Jeg synes sporene er glatte. Ja. Så er det ikke kun mig. Og jeg kan ikke komme, jeg synes ikke, jeg kommer langt nok. Min bagbremse den sidder lige for langt ned til at få den til at, jeg kan bruge den ordentligt. Ja. Så jeg skal næsten altid på forbrems. Og jeg skrider fandme ud hele tiden. Ja. Jeg tror lige, jeg skal stramme lidt. Jeg synes, det er svært med støvlerne at komme på den ned. Ja. Jeg ved ikke, om det står for der. Om det står for langt. Hold da kæft. Jeg tror, vi kører det sidste. Så vil jeg holde en pause, og så kører jeg en tur med, og så er jeg over for i dag. Okay. Jeg kan også godt mærke, at jeg har været på messe hele ugen og været syg. Så sover du godt i nat nu. Hvad? Så sover du godt i nat nu. Ja, det går jeg nu altid. Okay. Men man har bare haft gameface på, og så ind med nogle piller om morgenen, og Ja. så lang tid det får, at jeg ikke holder mig op, så går det som regel. Er du sælger, eller hvad? Ja. Er du sælger? Ja. Så i dagtimerne, der var ikke rigtig nogen, der så, at jeg var syg, men jeg kom ned om morgenen, da vi havde besøg af 2 bestyrelsesmedlemmer, vores direktør derinde i noget, der var lort. Så siger jeg, en halv time, så nører det også. Ja. Har du ude at drikke, Johan? Nej, for helvede. Overhovedet ikke. Vores direktør kom ned, jeg kom lige tirsdag aften, der så var vi ude, så fik vi, jeg tror jeg fik 2 glas vin, og så gik jeg hjem, og de andre blev. Jeg var den eneste, der gik hjem, mand. Okay. Vores bestyrelsesformand, han kigger lige, hvad fanden, men selv når man kommer på standen, og man har fået bad og børste tænderne, og så kører... Ja. Så kører tirsdagsfesten igen. Ja. Så kører det sgu, men det er en lang uge sådan en. Ja, det kan jeg godt forstå. Ja, Så jeg sover på hotel hele ugen? Ja. Ja. Normalt så plejer vi at prøve at lade være med at lave så mange kundeaftaler om aftenen. Ja. Langt imellem kan du ikke rigtig komme ud af det. Så der var det ikke. Der valgte jeg så at køre til. Så giver jeg lidt til selv sådan noget. Nej. Det
Hvis du er i egne der, og så som 2-3 stykker, så er det jo til at holde til. Nej. Nej, for helvede. Skal vi have den sidste runde? Lad os gøre det. Den sidste runde. Ja.